For mig er det mit liv. Det er livet, siger jeg. Det er ikke bare, at du giver til kirkegård og synder, så synes du, det er jo ikke godt. Så kan du lave, og du gør, som du vil. Det er livet hver dag. Hvis jeg vil vakne om nat, ja, så kan jeg godt begynde at sige, ja, at jeg siger, Gud, hvor er du god i? Både i stort og i småt, det er det første måned, vil jeg komme op sådan, til at så sige, tak, kære Jesus, også for denne dag. Og du må gøre mig til en velsignelse for andre, til at jeg kan være mere glad i andre, men også til at jeg selv har tryghed i. Ja, det er sådan, den kan ikke forklares, den skal erfare sådan tryghed jo ved kristen. Til de får lyst til at høre om det. Det er det første. For ellers kan du ikke sådan bulle hen og snakke for folk. Men det siger vi må gå, det siger jeg gerne, i de få uberedte gerninger i dag, Gud han lægger til ret for dig, hvor du får en anledning. Vi skal have en anledning. Og så kan du selv fortælle. Men det gør jeg kun, når Gud han giver mig en anledning, når de ser og spørger. Så kan jeg snakke med dem om det. Og så kan jeg fortælle, hvad jeg er, hvordan jeg har det, og hvor godt det er. Jeg synes også, som kvinde har vi mange ting, til det brug for. Vi kan se i Guds ord i Bibelen, der var det mange kvinder til det fulde Jesus, for de har jo en opgave. For han har jo en gerning til dem. Vi er tydt gode og præg, det tror vi jo, men vi kan vise, hvem vi tilhører. Det er livet med Jesus. Det er livet, og det er det pulserende liv. Det er det, til det læger os. Og det er forsynet også som kvinder til, vi har en stor opgave at fortælle det, vi er. For vi er sandebøg og Kristi vegne. Det er vi jo. Vil vi vel gøre det? Ingen kan jeg dagen i morgen. Det kan gå hurtigt. Og så er det over. Vi må være rejse klar og ved, hvor rejsen går hen. Og det er bare det er helt afgørende for os. Til vi er rejse klar. Og rejsens billet, den har vi fundet til himmelen. For det er jo Jesus, der han dør over kors. Der fik vi vores synd forladt, og han var taget imod os. Og det er jo den tryghed at være i. Til I måtte komme for os, for det tænker jeg mange gange over. Hvis det nu er en... det er kigt i telefonen. Vi må lige droppe den. Tænk bare. Villig, lydig og tro. Vi skal være villige til at høre, hvad Jesus han siger til os. Og være lydig og god, hvad han siger og god. Og tro til vi gør det. Det er tre ord for mig, det her, så må jeg sige. Men bare vis til dig kærlighed. Kristi kærlighed, til vi må give den videre. Og mange andre. Også er jo for, hvad skal man sige, for børn og unge, hvem vi mør. Jeg synes, at jeg har så rigt et liv. Det synes jeg godt nok, jeg har. For jeg ønsker at fortælle om Jesus, til dem mange med må komme til at høre ham til. Men vi ved nok, at den uge har uden spære ben for os. Og til at du kan ikke så meget og sådan. Men det tør vi heller ikke. Men vi kan bare få dem til at Gud har vores barn vej i deres liv. Jeg synes faktisk, vi har meget rigtig liv som kvinder, som mandfolk. Det er der godt nok. Det vil vi bare rigtig forstå og lave livet ude. Bare ved til at sige os for andre. Ikke for os selv. Så længe vi gør det for andre, der har vi glæde af det. For os selv, det giver ikke så meget. Nej. Men du kan gøre det som mand og mor. Men vi har faktisk også som kvinde så meget at fortælle om Jesus. Og fortælle, hvor stor en Gud vi har, og hvad han har beredt for. En hver eneste af os. Vi er ikke bare noget enkelt. Vi har udfundet tilbøj. Vi har udfundet tilbøj. Vil du tage imod det, eller vil du ikke? Vi har fundet et valg. Hvad vælger du? Min ven, tøver mere, men skynd dig, mens billet du kan få. Snart afgang, signalet lyder, og toget skal gå. Og toget, det går mod skyen, vi er ikke med i byen. Men frelste for evigt i